Vi kører. Jamen, shit, det er wide, man. Er du så... Dude, det er 14 mm det her. Det objektiv, jeg har herinde. Det her, det er 16 til... Fuck, det er wide. Hvad sker der? Det her, det er 16 til 35. Det er lige en tand mere zoom ind. Det er 2 mm mere i forskel. Tænk lige, at jeg lige skulle... Jeg er nemlig ikke så god til lige at rydde op lejligheden her. Kæft, det er sjovt lige at vlogge igen. Man føler sig sådan helt YouTube-agtig. Hej, velkommen til en ny dag. Nå, planen er det, at jeg har fået bygget det her i går. Skal I lige se. Jeg får bygget det her mega smart IKEA. Skab, skuffeværk. Og det er fordi min kæreste Aya, nu er på besøg en gang imellem. Og hun begynder at invadere mine skuffer, når hun er på besøg. Der er lidt ekstra skuffeplads her, jeg skal nok også selv bruge det, men du ved, det er sådan jeg har både lige noget fucking krater derover. Jeg har både den der, hvor der også er noget håndklæder og lidt sengetøj og sådan noget ind i, og så kommer jeg så til at bruge genklodset her. Genklodset, det er ikke helt færdigt nu, fordi at lige nu så har der bare været den nødløsning, at jeg har taget det her slags stativ. Det havde jeg fra mit gamle hus af, og så har min far taget en værkstøjskuffe, og så har jeg brugt det som tøjskuffe lige nu. Men det skal vi lave om på, fordi jeg har bestilt en anden værkning af en anden verden til at fikse det i dag. Andycenter.dk, køb mit sengetøj. Kan være, man lige skulle have gjort det lidt mere pænt. Men ja, det er fordi jeg lige kom hjem på ferie og sådan noget der, og jeg har en hel masse vasketøj, og sådan lidt den måde jeg laver vasketøj på, det er at jeg kører alt det farvede, alt det sorte og alt det hvide kører sådan af en person ad gang. Og så gør jeg det sådan en gang hver uge, hver anden uge. Jeg har egentlig meget tøj, så det ved, det er ikke fordi jeg skal vaske hver uge. Det kan godt vente lidt. Men nu skal jeg også til at sætte alt det her walk-in-closet op, så jeg kommer også til at rode en del, så jeg skal alle tøjet ud, og så skal vi sætte det her op. Jeg kommer også til at lave en lejlighedstur meget snart. Jeg har ikke rigtig været færdig med lejligheden sådan før nu, kan man sige. Det her det er det sidste jeg lige mangler, før jeg selv føler jeg er helt færdig. Så er der sæbe af med tøj for alle penge nu. Det er lidt mere en hyggeblok i dag. Der er ikke planlagt så meget over, hvor jeg skal bruge lidt tid på at få sat det der walk-in closet op. Der er sygt meget. Nu ved jeg ikke, om I selv har oplevet det. Det må jeg lige skrive i kommentarfeltet. Men nu, man kan ikke få noget som helst i IKEA. Alt er fucking udsolgt. Jeg venter på at kunne købe sådan et fucking lækkert skab ind til mit gamerrum. Hvor der sådan er skuffer i, og det er sådan 2 meter højt skab, du ved. Og så skal der være skuffer og alt muligt spændende til det skab der, som man ved, fordi jeg er jo en tech-nerd. Jeg har jo alt muligt shit, der skal smides ind i det der skab der, og så ligge der ind og hygge sig. Kabler, skærme, tastaturer, du ved, alle sådan nogle ting, man bare har liggende. Så man tænker, hvorfor har du tastatur liggende, hvorfor sælger du det ikke bare? Det er fordi, når man er YouTuber, så er det godt at have den ekstra plads. Jeg har også fundet ud af, efter jeg flyttede ind, du ved, det kan godt være, jeg har 130 kvadratmeter lejlighed. Men jeg føler alligevel, at jeg mangler lidt plads. Jeg har en loftrum ovenpå, men det er jo fordi, jeg har så mange ekstra ting, fordi, du ved, min arbejdsplads er her. Det er jo ikke bare fordi, du ved, jeg har et setup, og så sidder jeg og hygger med det. Det er jo fordi, jeg har alt det, jeg skal arbejde med, også kameraudstyr. Nu har jeg lige fået et ekstra kamera, for eksempel. Der har jeg så lavet sådan en fed glasmontre, som jeg også kan få se i den endelige house-tour. Så du ved, der er sådan rimelig mange ting, som jeg ikke kan få hjem, fordi, ja, altså IKEA og Shortage og alt muligt. Og det var bare lige den løsning, jeg fandt, der var fedest. Men ja, smid like på videoen, hvis I gerne vil se en endelig house-tour her engang i næste uge. Hvad tænker vi? 3.000 likes. Det er godt lige om. Vi er tilbage på grinden på YouTube. Der er ved at være godt aktivitet på kanalen, og især videoerne, og det er godt at se. Nu er der også en skiferie-vlog. Nu ved jeg ikke, om den er kommet ud, når I ser det her. Det er den nok ikke. Men jeg har lige været på skiferie med kæresten. Den kommer også ud. Der vi skulle ud og drikke bajer og have det sjovt. Men ja, så har jeg planen med en ny walk-in-closet, at jeg har en hel masse ting til at hænge på bøjler. Og så har jeg også plads til, at der kan stå nogle sko og sådan noget. For det er lige præcis problemet lige nu, det er, at jeg har ikke plads til sko nogen steder. Men det kommer der forhåbentlig til at være plads til nu. Jeg ved, at der er rigelig plads til, at man kan køre en vask mere. Så jeg tror lige, at jeg hopper ind og så fyrer en vask mere over. Og så går vi i gang med det, hvor igen, I kan se, at jeg har alle tingene her. Så det er bare med at bygge det. Jeg håber, det er nemt at bygge. Men så tror jeg, at jeg sætter mine forventninger for højt til IKEA. Så jeg er blevet så klogere, at jeg har formået at pakke den ene af dem her ud. Jeg stænger her, men den er sådan ret løs. Jeg kan ikke rigtig få den monteret rigtigt, men jeg tror, jeg skal ud og have en... Jeg sådan måler. Hvad fuck er det, der hedder? Målstang. Et eller andet. Den der, man klapper ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige glemte det. Men den skal jeg have, fordi så skal jeg måle, hvor langt der skal være ind til væggen fra stangen af. Og så skal jeg også lige måle. Jeg tror, det er måleenhed, jeg går ud fra, det er fra væggen og ind. Kræver så, at jeg har en ret vandret væg. Men du ved, hvis jeg bare holder styr på den, så går det nok sådan rimelig fint. Og så skal jeg også styr på, du ved, at der skal være 40 cm. Imellem hver af de der nede i bunden, så 40 cm op i toppen, du ved. Det er også en rimelig godt udgangspunkt at tage. Så må man satse for bygningen ikke er skæv. Det der gør. Men jeg har ikke nogen målstok, så jeg skal ud i, så jeg skal ud hjem og fix nu. Jeg har været hjem og fix, og så har jeg hentet en målstok. Og af hvad jeg kan se her, det ser sådan nogenlunde pænt ud nu. Det jeg sådan lidt har målt ud fra, det er at, du kan se, hvis man ser her, der er faktisk lidt dybere her, end der er dybere herude. Men nu bare tænker jeg ikke, det er et problem, der er lidt plads herinde til. Ifølge den her, den er sådan lidt svær at gennemskue, fordi der står 350 mm i dybden her. Og så er der også nogle plader der. Jeg tror, jeg har fået nogle dybere plader. Jeg tror, det er den dybe der, jeg har. I forhold til, hvor dybt der skal være. Det gør, det passer også med, at der er over 50 her. Så du ved, der er sådan... Men for at komme kort, går det store langt kort, så er det, at der lige hernede, der er omkring 28,5. Og
er der sådan set også cirka heroppe. Så det er det, jeg går ud fra. Så går jeg også ud fra, at muren den er sådan nogenlunde lige. Men det vigtigste det er jo, at der er den rigtige afstand mellem de her. Så ja, men jeg skal pakke en af de der stinger mere ud, og så skal jeg sætte det op. Gode nyhed er, at jeg har fået sat to af dem op. Dårlig nyhed er, at jeg kom til at sætte dem lidt for skævt, men det må man lige... tænde noget fuge eller andet og dække til med. Men ja, det ser ud til at fungere. Jeg ved ikke om det er der, jeg skal sætte den der faktisk, men nu har jeg i hvert fald sat den der. Og så, så skal jeg godt nok... Det er spørgsmålet om det, kan lade sig gøre. Fordi at den ene af dem skal stå der lige præcis. Man skal bruge 135 cm fra den ene væg til den anden. Og jeg har lige præcis der omkring lige mellem centimeter til forskel. Så jeg håber lidt, det går, men fordi jeg har lavet sådan en lille mellemrum hernede. Der er lige sådan fingertip, der lige kan gå ind til væggen der. Så ved jeg ikke helt, om det kommer til at passe. Men nu må vi se. Jeg håber. Nu begynder det at ligne lidt. Kæft, det er klasse det her. Det går nok. Godt i gang. Jeg har endelig forladet lidt med det her. Jeg har sat den her skuffe på, og vi har fået sat hylder og sådan noget op, så det begynder at ligne noget nu. Men de her skuffe her, de tager godt nok lidt længere tid. Altså man tror godt nok sådan nogle IKEA-ting her. De bare tager ingen tid. Men det gør de ikke. Desværre. Jeg har nok havde været IKEA-support. Jeg kunne forestille mig, at de får mange lortopkald omkring det her, fordi kæft. Noget af det er bøvl, man ikke skal bede om. Det står ikke meningen, det der. Det ser ud til at virke nu. Daniel, så skal jeg bare bygge ind med de skuffer der. Så skal vi sætte sådan en mindre hylde ovenover skuffen, så der kan stå mine sko derpå. Og så er vi done. Nu begynder det altså lige lidt. Her, som sagt, den her ting, som jeg købte, altså som jeg samlede i går, den lader til, at man kan have lidt ekstra i skufferne, samt at der er jo også nogle ting, og så kan man også have sådan noget smykker og sådan noget hernede i. Men så skulle alt det tøj, som jeg så har i gang med at bruge, det hænger derpå, så man ikke, du ved, bare smider det på gulvet. Og så herinde, jamen, der er alt tøjet, der skulle gerne hænge. Der kan være plads til en lang frak der, eller kjole, hvis ejer nogen har det. Her på toppen ved jeg ikke lige helt, hvad der skulle være, udover måske sko, så man ikke går så tit, eller måske kan der ligge sådan en vinterjakke eller sådan noget deroppe, fordi det bruger man jo ikke hele året rundt. Og så hernede, lægge underbukser, antisimp selvfølgelig, tekst.dk, antisimp.dk, og så hernede kommer der til at lægge sokker, og så kommer der til at være sko hernede. Så jeg har sko der, og sko dernede. Så ligger man for noget, om der skal være en reol ekstra heroppe, så man lige kan, du ved, lige sådan to rækker, der kunne man lige godt have et eller andet der. Samt over her kunne man også godt have et eller andet, det var i hvert fald give god mening. Og så, så bruger man plads rimelig godt. Jeg har fået smidt nogenlunde alt par ud, der er i hvert fald ikke mere lige herinde endnu. Og kæft, tjek lige det her ud. Det ser altså bare nice ud. Masse antisemtrøje selvfølgelig. Jackstall.dk. Genialt. Så jeg tænker bare, at i værelset her, der skal nok en eller anden form for over lidt at smide sådan nogle små IKEA-reol op. Den der, hvor man lige sådan kan sætte, hvor der lige er sådan her ud, hak ud. Og så smide nogle LP-plader op på. Og så er dem til at hænge sig nice ud. Eventuelt en eller anden form for maleri eller et eller andet. Jeg skal købe nogle malerier. Hvis der er nogen af jer derude, der kender nogen på Instagram eller et eller andet, som sælger nogle malerier, nogle personlige nogen. Vi kan rigtig gerne betale for, men jeg skal bare vide, hvad er nice. Jeg kan finde nogle nice nogen. Jeg har dekoreret lejligheden. Så især, hvis der er nogen af jer derude, der har en eller anden kunstnerisk ambition, eller I selv er i gang med at lave noget hobby, art project, et eller andet. Jamen, stort maleri herind til, kunne jeg godt tænke mig. Og så også noget maleri herind til stuen også, fordi der er også rimelig tomt. Jeg tror, det var det for nu. Jeg skal ned og hygge med Abelgaard. Fred, der også lige har været her. Og så skal han spille i aften på stykke. Jeg overvejer lidt, om man skulle join og vlogge det. Skål. Skål. Jeg er Tobias Rahims lillebror. Jeg elsker ham. Ja, jeg sværger. Hallo, han gider aldrig tage i byen med mig. Jeg er så ked af det. Men det er hallo, næste weekend jeg skal til Aalborg, og det bliver så fedt. I skal glæde jer. Hvad skal han i Aalborg? Han skal fucking synge koncert ved Uni. Er du klar, Ida, eller hvad? Ja, så klar. Og det bliver godt. I skal være klar, venner, okay? Så se med i næste episode, så går det ned. Det går ned. Det er for den bøgetur her. Jeg mister stemmen lidt. Jeg synes også, det er velfortjent efter at have samlet IKEA-reoler hele dagen. Åh ja.